Hvad er det så, der sker i hjernen, når man går rundt hernede i atelieret og tænker på at lave det nye store kunstværk? Ja, godt spørgsmål. Der bliver kigget på farver, der bliver kigget på størrelser og sådan noget, om det er lærred, eller om det er papir, eller en hjelm måske. Ja, kan man også. Og så bliver der røget cigaretter, og der bliver drukket kaffe, og der bliver tænkt over at producere en film som den her, en dokumentar om processen i at skabe kunst. Og jeg så i går meget interessant, det var det faktisk ikke, men det var alligevel lidt interessant. Selve interviewet, det var noget B, men Danmarks Radio havde et interview med Michael Jeppesen og Guttipal om den nye bog, sådan en greatest hits bog, om de sådan frembrusende store kunstnere, vi har. Det, der var sådan virkelig påfaldende, det var, at Michael Jeppesen, som man skal have stor respekt for inden for kunstverdenen, han både forsvarer det så alt, hvad han kan, på den gode måde, at han satte spørgsmålstegn ved, hvorfor man følte, at man skulle kræve så meget for at komme ind i kunsten, at det ligesom var et eller andet krav, at man skulle ind i kunsten for at forstå den. Når det var, at man for eksempel ikke læste filosofi omkring musik, men man bare sagde, at det her det er et godt nummer, det kan jeg godt lide. Den her plade er god, det lytter jeg til. Så man sagde, at der er ikke nogen, der ringer ind til P3 og siger, jeg forstod ikke det nummer, I lige har spillet. Kan nogen forklare det for mig? Eller sådan noget. Nej. Men det gør vi med kunst. Og han mente så, at det var skræmt mange af de sådan, følte, de skulle til at forstå 4 forskellige filosofer og sådan noget, for at ligesom komme i gang med kunsten. Og det er jo B, det er jo løgn. Altså, hvis folk tror det. Jeppesen har ret. Kunst, det er jo bare umiddelbart. Jeg er med på, at der er underlig kunst, og der er mærkelig kunst, og der er kunst, som er noget pis, altså, som man ikke forstår en skid af. Men du kan læse 37 filosofer, og du vil stadigvæk ikke fatte en brik af, hvorfor der er en eller anden, der har sat en papkasse ind midt på et gulv, og kaldt det kunst. Men det er jo op til beskueren, og hvis beskueren ikke kan lide det, hvis gæsten ikke kan lide det, hvis kunstkøberen ikke kan lide dem, så må de jo bare lade det være. Altså, sværere er det ikke. Men hvis de godt kan lide det, så kan de jo også godt forstå det et eller andet sted. Eller så kan de lide det, fordi de ikke kan forstå det. Eller også noget tredje. Det er jo principielt ligegyldigt. Man behøver ikke at kunne forstå kunst, men kan man lide det, så tror jeg, man har, lad os kalde det, forstået det. Hvis det er virkelig det, man skal bruge. Jeg forstår ikke min egen kunst. Jeg forstår ikke en skid af det. Jeg ved, jeg kopierer lidt hist og pist, og ser nogle ting, og så bruger jeg dem, og jeg kan godt lide nogle ting, og så maler jeg dem. Jeg kan godt lide ridder, og jeg kan godt lide kranier, jeg kan godt lide ord, og så maler jeg bare det. Og mere er der ikke i det. Jeg behøver ikke bruge flere timer på at filosofere over det, som jeg sagde. Det handler egentlig om, hvad er det? 1. Motivet. 2. Undskyld smøgen i munden. 2. Hvad for et medie vil jeg bruge? Altså, det er svært, ikke? Og så maler jeg noget, og til sidst så er det slut. Så er det færdigt. Og så kan jeg lide det, og så er det færdigt, og kan jeg ikke lide det, så er det ikke færdigt. Kan andre ikke lide det, så er det ligeglad. Det er jeg pisse glad med. Hvis du kan lide det, så gør det mig glad, og vil du købe det, så gør du mig endnu mere glad. Men det er jo ikke derfor, at der er nogen, der laver kunst andet end dem hjemme ved køkkenbordet, som vi kalder dem. Moster Jytte og mormor Bente og sådan noget der sidder og laver noget, og så sætter 10.000 kroner på, fordi det har de jo set i gallerier, det koster sådan noget pis. Men det er stadigvæk noget pis. Men kan farfar Jørgen lide det, og giver 10.000 kroner for det, men så lad ham da gøre det. Fordi så kan han jo lide det. Men det, altså, og så kan vi sige, så er det jo også kunst.
Øh, øh, kunst er jo ikke, at du har et CV, der er 28 sider langt, og så kan du lave en klat på et lærred, og så er det kunst. Fordi så er der noget galt med verden. Der blev stillet spørgsmålstegn i det der interview med Goodipal og Mikkelsen, om det var sådan en kunstboks-sæt, og så blev der straks stillet spørgsmålstegn, hvad betyder det? Jamen det betyder ikke noget. Er det pænt? Er det flot? Er det provokerende? Er det dejligt? Er det ægelt? Eller sådan noget? Så er det skabt en følelse i dig. Ergo, så må det være kunst. Mennesket er jo også kunst, ikke? Så kan vi sige, at alt er kunst. Det er da den dejligste kvinde, der kan skabe alle følelser i en, for eksempel i mig. Og så er hun da et kunstværk. Ja. Nå, jeg vil tilbage til kunsten. Det var lige min inputs. Det var lidt langt, men håber du fulgte med. Jeg vil godt knytte kommentar til Jebsen og sige, at det er godt arbejde. Jeg kan godt lide det. Og du bliver ved, og det er ufortrødent, og du prøver at forklare, og det er godt. Og vi burde have flere af dig. Så good on you, mate.